Hej og velkommen til en Rocket League video. Det er ret langt siden jeg har prøvet det. Det er ikke langt siden jeg har spillet det, men ret langt siden jeg har optaget det. Vi sad simpelthen 6 mand og spillede. Det var mig, det var Saki, det var Pimse, det var Damishan, det var Kova og det var Katrine. Eller Katrine. Og så spillede vi noget 3v3, random hold. Og det var meget grineren. Vi startede med noget helt normalt noget. Så prøvede vi kort sådan noget Heatseekers. Det klippede jeg meget ned, det fortæller jeg også lige i videoen. Fordi det var meget kaotisk og... ja, det var lige bedst game mode. Så spillede vi lidt Rumble. Der er også klippet bare games fra, fordi der er jo nogle, der er så gode, så tog jeg lige et enkelt med. Og det sidste spillede vi sådan noget, hvor vi spillede med en firkantet bold. Det var sådan lidt af det hele, og så har jeg bare klippet meget i det. Vi spillede sådan 2 timer, eller 2 timer, tror jeg. Så jeg klippede ned til en halv times tid eller sådan noget. Med highlights, kan man kalde det. Men jeg har ikke webcam på. Det har jeg ikke, når jeg spiller sådan spil som det her, når jeg sidder med controller. Fordi, ja, det med, jeg sidder meget, når jeg sidder med controller, så sidder jeg sådan og bevæger mig lidt, og sidder på alle mulige måder. Så jeg vil ikke sådan line op med webcam hele tiden. Det kan også godt være, at lyden, min lyd, de andres, det burde være det samme hele tiden. Min lyd, at den er lidt anderledes, den svinger lidt måske, hvis jeg nu lige pludselig på det tidspunkt sidder sådan lidt tæt på min mikrofon med min controller. Andre gange, hvor jeg lænder lidt tilbage, så det kan også svinge lidt. Det håber jeg da er okay. Ja. Den sidste ting, jeg lige skal sige. Kæmpe reklame for mig selv. Det er, at inde i Fortnite, det hedder det ikke, det hedder Rocket League. Fortnite virker det også. Der er simpelthen kommet supporter creator. Og det har været lidt tid nu. Men hvis I simpelthen skal købe noget herinde, det skifter hver dag. Noget her, nogle starter packs og sådan noget ting, man kan købe. Så kan I bruge min kode KYNNE, ligesom I kan i Fortnite. Og så får jeg et lille procent af det. Så det må I da meget gerne, hvis I har lyst til det. Men lad os bare komme i gang med videoen. At flyve på keyboard, det var faktisk okay. Okay. Eller nej, jeg tror jeg fik 30% i en eller anden træning eller noget. Det er mænd, jeg gjorde. Jeg spillede lige goalie ting der. Jeg kunne ikke engang klare den. Jeg reddede ikke en eneste måde. Goalie? Er du seriøs? Ja, hvor varmer vi op? Jeg er bare i sådan noget, sådan, hvor man skal flyve igennem ringen. What the fuck? Sådan en Steam, sådan en workshop map. Okay. Workshop map. Ja. Men jeg tror, Jesper så har spillet dem på stream, så tænkte jeg, det vil jeg også lige have hentet. Og så... ej, det er ikke lige... Hvad for en bil lidt spiller man med? Octane? Ja. Okay. Det er sådan en very rare drop, for jeg lige nok godt. Det bliver rigtig godt. Shit, kønne bruger alle sine monitors. Ja, nej, det var sådan, jeg fik vel level op. Jeg fik noget lort. Har du battle pass i det her? Ja. Selvfølgelig har du battle pass i det her. Lulish. Chopper hjulene er god. Alle er ens. Hvorfor kan jeg ikke se kønne i lobby? Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke også kun se 4 biler. Man kunne se 4. Katrine er heller ikke joinet vores lobby, tror jeg. Nå, jeg tror måske kun, der er plads til 4 biler. Ja, det er. Så kan jeg lige lave en julebil imens. Det er fint, mens vi venter på Katrine. Christmas tree, hvis du har det. Jeg har fundet, der er endnu mere julet. Wow. Okay. Ja, det, du bliver misundelig nu. Det gør du altså. Har nogen julejul. Er der nogen, der ved, hvordan man joiner, hvis man kun bruger det der epic halløj? 3, ja. 2, 1, heat. Hvordan gør man det? Davis og Katrine, let's go. Jeg har ingen idé om, hvordan man kører det her spil, men det skal nok blive godt. Det bliver rigtig godt. Men er det sådan... men hvad? Hvem sender styr på det? 50-50, guden! Ja. Oi. Men Davis er på den. Mål. Hvad? Så har den. Jeg aner ikke, hvad jeg laver, altså. Jeg kommer ind over det her, Katrine. Det er din. Den er ikke rigtig ind over. Hvem sender bøller? Det er godt. Hvem sender bare... ja. Frem med dig, Vimse. Ja, oi! Oi! Sådan, nej! Nej, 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 Katrine, hun har den der. Undskyld. Nå, okay. En fugt kunne. Undskyld, Davis. Undskyld, det, Katrine. Det er fint nok. Jeg er grief for de holdet. Nej, kønne! Ja, den skal jo væk, bolden. Det var lige mod mål, den der, jo. Ja, sorry. Den kommer lidt ind over der. Hvorfor det ikke nu? Altså, kønne, prøv at du bliver nødt til at lægge et indlæg, og så samtidig være inde over. Det okay. Må du ligesom forstå. Okay, ja, det er godt. Jeg lige noget hurtigere, kønne. Okay. Ja, det er godt kønne, vi er begge to. Ja, men jeg regner med, at du ramte den. Det gjorde du ikke, altså. Altså, det var bare rigtig akavet. Måske en ordentlig hold. Ej, jeg er der helt sikkert. Nej. Væk med den. Ej. Så er kønne. Så er det dig, Katrine. Det her, det er fandme godt. Oj, han fik det. Jeg havde ikke lige overvejet, at Katrine hun bare kom der fra siden, og så bare... jeg rammer ikke bolden, men jeg rammer Saki, så det bliver så meget fint. Kom nu! Okay, hvordan kan du bare lave en spejler, når han er oppe i loftet? Jeg tror, han har prøvet det før. Ja, jeg spiller lidt sådan en rocket engang, men Bimse, du skal ikke grief holdet. Sorry.
Nej. Sådan. Hvor er det, at vi har kønne? Fuld tiltro til kønnemusen. Åh, den er farlig. Ui. Sådan, kønne. Dansmand i skyldsovs. Kæft, den er julet, den eksplosion der. Ja, ikke også? Prøv at se min jul også. Over det, hele. Det er sådan en varm pejs, og ej, det er godt. Wow. Kan du køre damage? Ja, ja. Så damage, så dig mig. Nej, back in. Ligesom de gode gamle dage. Ja. Åh, den skal du køre på. Sådan, kønne. Ui. Altså, ho. Næste gang vil jeg være på hold med kvinde. Jeg forstår ikke, hvordan. Jeg kan ikke holde på den der måde, Katrine. Det er not cool. Jeg tror ikke, I vil være på hold med mig alligevel. Jeg synes, det er tidligt, at du begynder at... sådan, er det rigtigt? Okay, nu... Omkring dit hold. Vi kan sagtens komme tilbage 2-0. En over det her, Damis. Men så er han... Kønne er der bare med det. Nej, kønne. Aflevering til Bimseboy. Ej. Aflevering igen. Der får jeg den lige. Damis. Jeg kan ikke engang ramme den. Nej. Nej. Det var en aflevering, tak. Hold indsats, du. Ui. Hvem tager en backflipper? Se en der dansk flag på. Jeg skal ikke bruge det her cam, det gør nok irriterende. Hvem tager en backflipper igen? Hvad, kønne, du lægger den simpelthen op til dig selv? Ja, og så til dig, og så... Ej. Jamen, nej. Jeg har ramt ved siden af for at aflede. Åh. Det var for at tage fuld fokus. Ah, kønne er der med det samme. Ja. Har vi nogen på mål? Ja, de små lækre. De små lækre. Oi. Og så kan se, at det går lidt over. Næsten. 30 sekunder, vi... Jeg prøvede. Hvorfor bakker du? Det er meget hyggeligt. Den bedste baglæns... Det er bumle. Det er sgu da bumle. Det er bumle. Nej, så hopper du også. Nej. Kom nu. Den er foran. Katrine, ja, men jeg har ikke. Katrine. Yes. Sådan. Jeg var tæt på. Jeg missede boost. Oh my god, den er top. Ej, det er så tæt på, som det kan blive det der. Sådan. Kønne der, den har den. Ja, den skal bare ned og ramme jorden. Den skal bare... Ej, den skal op. Okay, den skal frem. Nå. Ej. Sådan. Nogle fine hjul, jeg har. Det er sådan en pejs. Der giver vi altså Bimse selvtillid. Det er farligt. Yes. jeg fik 4 point mere. Hvis vi kigger på mine score, så er det altså lidt pinligt. Jeg gjorde ikke noget. Jeg gjorde mindre. Yes! Jeg er bedre end dig. Uff. Hvem er jeg på hold med? Okay. Vi har simpelthen lige skiftet. Vi har skiftet ud med Katrine. Og jeg skal sige, det er mig, det er min fejl, Jeg tænkte, at jeg tænkte... Nej, du må godt sige noget før, så jeg ved, jeg kan skyde mod mig. Jeg tænkte, der var en fuck. En anden, den er væk. Okay, godt. Nej, jeg har fået den. Epic save! Ah, det er uheldigt. Oh my god, han ramte der 2 gange. Åh, jeg er blå. Katrine, den boomer du. Ui, sådan. Vinklen var der ikke mere på. Så bliver den lidt væk. Ej, jeg håber ikke, du forventer, at jeg kommer op til den der. Så er det en mission! Åh, Saki! Ej, den var der ikke lige. Væk med den! Og Katrine, ui! God save. For en mål. Katrine, så close! Næste gang kan I så ikke være søde, eller hvad, hvis du på mål? Nej. Altså, jeg var så tæt på. Ja, det var godt skud, det. Ej, for satan. Altså, jeg sejler fuldstændig rundt i det her. Det er godt. Det er... Og Bimse Gaming! Ui! Jeg spiller den til Bimse, det skal vi ikke se, det der kønne. Nej, vi skal lige se. Ui! Smuk placering. Der er Kova. Ej. Kova. Nej, Katrine. Jeg beklager. Ja, så er der også alene, hvis vi kan få den der ind over. Den er ind over. Nej! Yes, nej! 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 Det er, hvis du har nok fart på, så gør det lidt ondt. Nej. Godt. Rolig. Så skal kønne mig. Hvis han er i luften, han rammer ikke. Jeg rammer det. Ej, der er mandat. Bimse? Ej, jo. Wait. Jeg flunker, sagde det er fint. Okay. Jeg er herovre. Det var måske lidt en aflevering til... Det var kæmpe meget en aflevering. Kønne! Hvad når du sådan en der? Han er mod mål. Hvorfor er kønne over det hele? Kønne, gider du lade være? Jamen det er fordi, jeg kloner mig selv. Det er sådan en smart hack, jeg kan.
Ej, det er jo lidt. Kun et fokus til bolden. Ja, det er okay. Au. Gør vi lige sådan der for en sikker skyld. Det kan jo afsigt i det. Ej. Kommer jeg til at flippe. Oh, sorry. Det er okay. Ah. Bimse. Ja. Oh, hej. Hvad laver I to? Nej, ikke med det. Det var en god clearing, den der. Væk. Den tager lige lidt ved siden. Bimse, han ramte bolden. Ja, det er selvfølgelig uheldigt, det der. Det er et farligt indlæg. Men det er også noget en redder. Hallo, Saki, nu synes jeg lige... du skal ikke have lov til at ramme den bolden. Jeg synes, det bliver personligt, det der nu. Nej. Oj. Jamen altså... Saki, han gik faktisk til mig, det. Det kan jeg ikke noget til. Bimse, nej, Bimse! Åh, det var lige for ham, altså. Pisse og pap! Jeg har ikke fundet kick-off sidst med dig. Ja, det kunne jeg godt. Jeg aner ikke, hvordan man gør det her. Sådan der okay, gør det. Det er godt, vi har The Mission, så. Okay, stop. Jeg prøver at lægge den lige stille ind over til Bimse. Nej! Close! Oh, sorry. Oh, men, oh, jeg kan se det! Oh. Nej! Der er måske lidt sat til det der. Ja, den kommer ud siden, det er fint. Jeg fik en save, så jeg er glad. Jeg fik jeg har skudt på mål. Ja, det giver, det giver 10 point eller sådan noget, kan det ikke? Men Tish, jeg får flere point end dig. Nej, det tror jeg ikke. Oh. Skal vi måle to gange? Mine! Der gik dem næste i overgang. Katrine! Det er hver gang, jeg nærmer mig bolden, altså. Men det er lidt spændende hver gang, men hvis man ved ikke lige, hvad der skal ske. Hvis bare jeg havde fået en mål, så havde jeg det godt med mig selv lige nu. Problemet er, at jeg kommer... Nej, I får sætten på, det er farligt, det der. Oh, let's go! Sådan! Og det er måske et uheldigt touch. Jamen, ja. Ja. Okay, jeg klarer mig under lidt. den tager jeg på min kap, det gør jeg da. Bimse carry. Er det Bimse på toppen? Ah, man, han skår begge mål. Hver gang jeg kommer tæt på bolden, så spammer jeg bare. Men Katrine, jeg fik flere point end dig, så... jeg fik flere point end en sidste gang, så det er fint. Har du damage? Åh, mig og Bimse. Røg det fra banen her, det er spændende. Nice. Der er sådan nogle kanter. Wait, det her det er lorte map. Det plejer, det er sådan en rumble map. Åh, jeg er backflippet. Ja, det skal man lige vende sig til med de kanter der. Hvorfor kører man op ad en kant? Ja, det er fordi, det er egentlig en rumble map. Det er på noget tidspunkt. Nej! Godt det var lige, der fakede den lige. Det var du heldig fake. Drap det igen. Åh, det er toxic player. Jeg ved ikke, hvad det gør. Man bliver set ned på, hvis man dræber folk. Gør man det? Ja. Nej, det gør man ikke. Det er... Jo. Shhh. Minuspring. Nej, kylling, jeg hedder dig! Hvad farver er jeg? Am Katrine. Du er orange. Vi bor holde sammen. Er der nogen indover? Det håber vi lidt. Ja, mig. Damage! Oh, ja da! Åh, oh, sådan der! Hoja. Damage, han er muted. Jamen altså. Jeg skal være med at sige jamen. Jeg ved ikke, om han er klar over. Damage, han var muted længe. Ah, det? Okay. Oh, sorry. Damage, hvorfor var det, du skulle ligge oven med mig så lang tid? Ja, det var uheld. Langt så havde jeg været mere. Halvdelen af sidste game er helt værd her. Åh, oh, så langt tid. Åh, nej! Nej! Sådan! Okay, vi højklikker hele tiden der. Højklikker. Jeg ved ikke, om jeg stjal et mål der. Nej. Det er... Åh, damage, han flyver. Åh, han rammer rent faktisk. Og så er Bimse der, og vi er 2-1. Ja. Det er grøn kønne, jo. Jeg har ikke noget boost. Det er fint. Det er lige meget. Nej. Han er inden foran. Du skulle også lige forbi den. Ja, tag ikke noget boost. Katrine! Oh, yeah! Sådan! Kom igen. Jeg var så tæt på at faktisk redde. Kom igen. Jeg skulle ikke have kørt hurtigt. Ej, jeg blev også... jeg blev fucked op med de der kanter der. Jeg kom til at køre ind i dig, Saki. Kør den inden foran eget mål. Det er regel nummer 1 i det her. Det gør man aldrig. Ej, regel nummer 1 det er, hvis man kører mod hinanden, man må ikke stoppe. Ja, i den der fight der. Så det er regel nummer 2. Jamen, regel nummer 1 er, at der altid er en ny regel nummer 1 afhængig altså, af... Altså, jeg har hørt, at regel nummer 1 var, at man ikke måtte lægge bolden ned med vilje. Oh, nej, det er jo heldigt, at de kører sammen der. Kønne! Ja, undskyld, men der var lige noget, så der var lige lidt trængt. Ah, men tisser... Så er der revanche tid, kønne. Nej, åh oh, nej, åh oh, nej, åh oh, nej, nej, nej! Men hvordan skruer jeg? Hvad foregår der? Ah, det... Jeg har ikke rørt bolden i et kvarter. Du rører den, det... Du rammer den der. Ja, det er mig, der backflipper den, og så... Er der... Ja, det er jo heldigt. Jeg er så god! Shit, der er ikke noget boost. Der var planlagt det der. Nej! Cheese myr! Nej, nej! Okay, jeg skal... Hey. Det var lige ved at være rigtig dårligt skudt, det der. Ja, det kan vi godt. Am. Oh.
Ej, okay, den triller så mærkeligt på de kanter der. Jeg kan ikke lide det. Ja, også det. Dang it. Med jeg nogen gang over det. Ej. Sådan. Close one. Det er faktisk meget, jeg synes, det er meget tæt. Det er bare 3 streg. Bimse the winning factor. Nej. Det er pinligt. Jeg kunne ikke lide det her med. Men hvad giver det? Jeg troede, det var bedre. Det er bare et ball touch. Hvis den modstander har rørt. En gang. Hvis den modstander har rørt bold, når du så rører den efter det, så giver det 2 point. Lære på. Åh. Oh. Oh, det er den der. Holy shit. Det er der spændende. Nej, oh nej. Ja, det bliver spændende. Det her, ja, det, det bliver rigtig spændende. Det er spændende, altså. Bimse. Sådan. Bimse. Det er nok uhyggestart. Hvad skal... Der var nogen. Der var nogen, jeg med. okay. Altså, vi har muligvis brug for det der, dog. Det er ikke godt. Du får den lidt op af der. Okay, det er egentlig skændende. Ja, ja. Oj. Oh nej. Oj. Åh, Kuba. Åh, Kuba. Selvmål på skift. Ej, jeg synes, det er fair play, du lige. Prøv at se den 50-50, jeg laver der. Det var rigtig godt, hvis du var den anden. Tak. Det så faktisk godt ud, det lignede, at du var mængden. Nej. Okay. Tak, I han er så voldsom. Ja, men jeg ved, hvad jeg skal lave de næste. Ja, det var så lidt det, jeg havde. Kom. Ja, var der ikke noget boost, så du? Jo, jeg fik lige et boost pad på vejen. Oj, det er soloplay. Oj, oj. Oj. Kom og tag vinder. Det er altså en lækker assist. Ja, det var ikke dumt. Hvad? Kønne, det er min. Jamen, så skal du tage damage, når det er ham, der tager kickoffen. Sådan, tak i. Ja, jeg prøver. Jeg ramte den. Har du... Oj. Hvem? Nej. Der ligger han simpelthen lige ind. Ja, det er faktisk fint. Nå, det er vist. Nej, jeg er ikke. Der er... Au. Hvem sagde, han er voldsom? Jeg... Uff. Kom, hvor er den ind? Nej. Oj. Bimse. Ja. Bimse, the winning factor. Hvordan man gør det? Jeg kan godt læse af Bimse, det der. Oh, yeah. Hvad ting, Bimse siger, det er i hår? Det er sådan, man spiller. Nemlig. Fuck. Hov, skulle du så sige. Nå, ja, det er det. Oh. Alle faker den. Og den kommer lidt ind over til Bimse Gaming. Jeg faker også. Oj, jeg kommer damis. Og så kommer den ind. Hvad sker der? Ja, så kommer den. Nej. Nej, hvad sker der? Hvordan? No. Den er stadig i live. Piss, mand. Jeg har ikke noget boost. Det, du behøver ikke boost, Bimse. Jo, okay, måske lidt. Kommer lidt ind over der. Okay. Jamen, det er. Og Dan. Okay, Danmi. Der flyver vi. Ja, han er flyvende. Sorry, hvem sagde jeg engang lige det. Jeg tror, problemet er, at jeg aldrig har spillet fodbold. Ej, Katrine, det er overhovedet ikke en undskyldning. Jeg har spillet fodbold én gang. Jeg tænker kun på mig selv. Jeg tænker ikke på, hvor andre står. Nå. Ui, Bimse, han er voldsom. Bimse. Ja, jeg er blevet rammet. Men den er meget mål. Ui! Det er jo helt galt, det her. Bimse, det er godt skudt. Det var et langdistancemål, ja. Ja. Heller spille heat seek. Det kan vi også godt prøve. Spiller rumble sidst. Man kan stort set ramme bolden lige meget, hvor du er inde på mad. Ja, tilbage igen. Så skal have kønne. Ups, jeg kommer til at trykke. Ja, resten trykker bare om 3, 2, 1, ja, go. Præcis. Oh. Let's go. Det er god teams. Hey, nu kan vi se, om en bolden virker. Det er faktisk rigtigt. De starter med bolden, så skyder de til den. Okay, der. What? Hvad så? Okay. Og så, de har så spænder den bare. Ej, det er ikke fedt. Det er ikke fedt. Jeg kan ikke finde ud af at forsvare. Jeg synes, det var godt scoret mig, det der. Jeg var blevet snydt så meget, for jeg troede bare... Ja. Hej.
det her Heatseekers her, det var ikke lige den største succes. Det var sådan sjov nok, og der skete lidt sjove ting en gang imellem, men det var ikke det mest sådan sjove game mode. Så det er klippet meget sammen, og så var lige klippet, ja, de sjove momenter, Bimse, der var lidt voldsom, og sådan nogle ting, med, for eksempel. Bare sådan en video, ikke bliver en time lang. Så, yes. Gå efter den. Ej, det er jo noget lort. Prøv bare at stå her. Bare slå tre mand i målet, og så bare ramme. Tror du, skal stå omkring? Jeg misser den fuldstændig. Ej, det er jo heldigt. Katrine for tavlen. Går den hurtigere hende? Jeg ved det ikke helt. Jeg tager det. Jeg ved ikke, hvad den gør, men det er lort. Der hun har sådan 140 km i timen. Ja. Jeg er bare fan af, hun ikke ramte den anden gang. Tak igen. Tak. Vil du være med, Ron? Bare kodere det derned, så rører jeg den lidt. Okay. Smart. Ja. Jamen, Katrine, det er ikke... Det er dig, der ikke er skibet, kan man sige. Du kan skibbe på 5 point. Nå! Jamen, er fælles i 7, eller hvad? Hvor bolden? Wait, Katrine. Oh, jeg fik en assist. Bimse, han er mad. Hvorfor? Katrine, jeg kan godt være, du skal med ud som Bimse, bare nak folk. Han er... Stop! Ja! Oh my god, Bimse! Så tag han, Bimse. Din toxic behavior, den bærer sgu frugt nu. Det er kæmpe take the L for Bimse Gaming. Oh! Ja! Åh, hvor sammen. Hvor er det fantastisk. Man kan bare se, hvordan kønne ikke er mål, fordi han flygter for mig. Ja, jeg skal flygte fra Bimse, skal hoppe. Og så... Du ser ham derovre. Hey, Bimse kommer, jeg Bimse, han er virkelig... Åh, ja. Det gjorde det ikke. Bimse, han er... Jamen, hvad sker der? Det er helt smudret. Bimse er kæmpe carry. Ja, Bimse, han er MVP. Og så kan jeg ikke nå den, fordi jeg skulle hoppe der. Baby! Ja. Parker inden under ham, så han aldrig kan lande. Det var det ikke, jo. Bimse. Alting smuldrer. Okay. Hvor er der bare? Ja, jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Nej, Bimse. Vi er også færdige. Dårlig game mode. Ja, det var helt siden. Jeg synes, det er så mange... Der mangler ligesom et aspekt til det. Ja, drammer han altså mindfucker han en fuldstændig. Ja. Som regel begge dele. Oh! Bimse, han har... Jeg får meget fokus på at gå og hoppe hernede. Wait. Sådan, Demis. Oh! Vores overligger, den er så god for os lige nu. Nej! No! Jeg skulle bare... Jeg har fundet en achievement for at dræbe folk. Nej, Bimse! Sådan. Nej, jeg havde lige dræbt ham. Ej, det er lige for at gå ind. Ja, den var sikker. Jeg er skuffet. Kan man se, hvor jeg lige gemmer mig? Ja, du kommer. Ja, oh my god. Ej, jeg ryger for høj. Og det kan vi bare ikke, når du bare skovler ham lidt på stregen. Det er ligesom at spille håndbold, det her. Er det mig, der screener det? Oh my god, Bimse. Det er Bimses game mode, det her. Ja, det er Bimses game mode. Det er tonser mode, altså. Ej, what? Den rammer dig. Nå. Altså, jeg har ikke tabt en game endnu. Det var meget sjovere. Jeg har 12. Det var 26 kamper. Oh my fucking god. I don't have... Nå, no, okay. Okay, så... Nu er jeg boost. Du har ikke noget boost, siger du? Jamen, jeg fik noget der. Mange tak. Hvem var det, der var? Ja, det var godt nok et svagt... Nej. Det var et fint lille hop. Ja, det var det nemlig. Perfekt timing. Amen. Nej, Zaki! Det var lige ved at være redning der. Hvem var det, der brugte... Hedder omgang. Nej, jeg misser den. Jeg har lidt perfect boost, det var det. Åh. Det er Willis. Jeg har Katrine. Hunden ligger på ryggen. Jeg skød! She flying! Okay. Ja. Kært vej. Jeg ved sgu ikke, om det hjælper mig selv lidt. Jeg bliver fløjet efter den. Nej! Nej! Dang it.
Åh, oh, shit. Kønne. Ja, jamen, vi tager en tur her, det er hyggeligt. Åh, oh, okay, yes, ja. Yes, yes, yes. Yep. Det er sådan en spændende assist, det der. Dang it. Åh, oh, jeg tager lige flyvsmål. Åh, oh, femte. Hey. Hvad han fortsætter? Hvem var der hoppede? Det var mig. Altså, jeg sætter dig i nærheden, så hopper jeg. Jeg skal sgu ikke risikere noget. Nej! Jeet. Virkelig mærkeligt, den bolle der. Hopper mærkeligt. Jeg kan lide det. Eller det ved jeg ikke, om jeg kan endnu. Men... det var så lidt, Katrine. Et regn mod, du rammer den. Åh, oh, sådan. Nej, det er bare ramt den. Håber på at skyde til nogen mod mål. Ja, nemlig. Jo, jeg glemte at ramme den. Det skal man selvfølgelig huske. Ja, det glemte jeg. Åh oh, nej, hop. Den går næsten i mål, den der. Ui, ja. Den dør seriøst bare, når den rammer noget, altså. Ja, hvis den lander sådan helt flat, så står den stille. Rammer på de her spidser, så hopper den, tænker jeg, ret højt. Ja, så tager den altså noget jump. Åh, oh, mag. Ja, det er ikke nemt at læse. Okay. Åh. Åh. Åh, kom så. Hvilken aflevering. Og så har du en cube i som mål celebration. Er det? Eller hvad det hedder. Ja, det var faktisk, det er jo ikke. Det passer sgu. Ah, det havde det også. Jeg tænker så, at det er større du har en kønne. Op, altså. Det er vist været Trace. Katrine, jeg havde brug for den boost. Jeg er så ligeglad. Doesn't give a fuck. Nej, what? Dan Mathias. Fortan. Covertest Gaming. Med Clio. Oh, er der mål der? Det tror jeg måske, det var. No! Dang it! Hold op. Okay, man kan ikke rigtig bounce den indover. Nej, det kan du gå ind. Okay, Katrine. Jeg ved godt, der er is på banen, ikke? Men det er lige lovligt meget, du spænder, synes jeg. Hallo? Åh, okay. Oh, okay. Den blev clearet. Okay, den der. Det er som om min klinge gik den anden vej lige pludselig. Så falder bolden sgu over sig selv, altså. Åh oh, nej, åh oh, nej, åh oh, nej, åh oh, nej. Der skal nok være en af os, der rammer den. Ja, nej! Ja. Fuck down. Hvad der sker? Åh! Der er ikke så meget liv i den. Åh! Oh, oh, så er der nej, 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 så dårligt bounce Kovac. Nej, nej, piss up. Nej! Nej! Ej, du er altså en banger, den der. Easy save. Oh yes! Oh. Nej! Nej! Nej, oh yes! Nope. Oh, nej! Come on! Nej! Åh, oh, come on! Jeg laver det mest legendariske save i hele verden. Hvad er det, der sker der? Jeg skal bare selv holde. Put it in the var... save her. Nå, men så er det kønne, der laver det? Ja, det var mig, der lavede det. Ja, det var mig, der lavede det gode blod. Ja, det er altså også en svær en at gøre noget ved. Åh, måske. Ja! Ja! Okay! Ja, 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 ja! Dem ser bare efter dig. Rammer den, det er forkert. Okay. Det der var også det rigtigt. What? Okay. Der kommer mere. Endnu en gang kønne. Ja, det... Din touches er ikke, det er ikke med firkanten. Nej, det er det godt nok ikke. Ah, comeback. Der er stadig over 3 minutter. Er det det? Ja, vi har brugt kønne. Hun spillede 1-2. Kønne er en bakkerne sgu i mål. Men oh, var... hvor kom Bimse fra? Hvad sker der for at kønne bare? Vil du se det der? Kønne, du spiller bedre, når du bakker, end når jeg rent faktisk prøver. Jeg synes, det er så fedt med dig, der mission. Lige meget hvad man gør, så er det din skyld. Ja. Nej, jeg skal tage Bimse. Jeg er ikke gode venner med den her firkant. Hvordan kan det? Man så fokuserer og laver en plan, og så kommer man derhen, og så er bolden bare væk. Det er altså, ikke lave en plan. Det er så... Jeg kan ikke tænke hurtigt i billedet. Kan du skal lige brainstorme først, og så laver du en plan, og så... Jamen, det er jo sådan, jeg er vant til at gøre det, jo. Oh, men hvad med det? Det var ikke en del af din plan, det der, tror jeg. Åh, kom back! Nej. Åh. Hallo, Katrine. Jamen, jeg er sur. Arh, det kunne godt gå det. Nej. Sådan. Arh, det var kaotisk. Hopper den seriøst lige. Holy shit. Trigger var den der oppe i banen. Ikke nær. Sådan. Nej. Bimse Gaming er back. Nej, det var Katrine. Men hun har lært af den bedste.
Katrine. Jeg har det som om, at jeg... Nej. Åh, jeg var så tæt på at stjæle det mål. Vi skal lige have trøste mål. Nej, det kan lige godt glemme. Alt om det der. Det vi tætterede det ikke. Der er nok. Så tag det. Så tag det. Ja, men nope. Ikke noget boost. Nope. Ej. Trine, det er dig. Åh, oh, bare hold den op, bare hold den op, det er nok det nemmeste. Nå. Sådan. Jeg holder armen op, som den vinder, jeg er. Og den. Se, hey. First two touches. Two first touches. Ja, det er lige meget. Det er det samme.